Velkommen til det her bord. Jeg har, hvor starter jeg? I dag, der skal jeg lave min egen gelénegle. Det var en dårlig beslutning. Jeg har købt alt det her. I kan ikke se, hvor meget det er. Alt det her. Jeg købte ind på en side, der hedder Nail Mania, som er en dansk side. Hende, som lavede min negle dengang, som om I ved, hvornår det var. For cirka et års tid siden, der fik jeg lavet negle regelmæssigt. Og det var det her sæt, som hende, jeg kendte, brugte. Jeg kan godt fortælle jer, at det her, det er dybt forvirrende. Jeg ved slet ikke, hvor jeg skal starte henne. Men heldigvis, når man bestiller derinde, så får man sådan en her guide med. Jeg fik lavet negle cirka hver tredje uge dengang, og det kostede 200 kroner. Det var sindssygt billigt. Jeg regnede så sammen, at jeg havde fået lavet negle hos hende 5 gange. Og klasse, hvad giver 200 gange 5? Det er nemlig rigtigt. Det er 1000 kroner. Så undersøgte jeg, hvad sådan et her sæt kostede. Jeg kom af med cirka 1200 kroner. Det vil altså sige, at hvis du får dine negle lavet absurd billigt, så vil du kunne få dem lavet 6 gange. Før du har tjent hele sættet hjem. Inden vi starter, så har jeg lige en lille disclaimer. Hvis I gerne vil have de her ting, så be my guest. Jeg vil linke det nedenunder, det er en super side. Men det her halløj her, der er alle mulige mærkelige stoffer og sager i. Jeg har i hvert fald ikke lyst til at proppe det i munden. Når man kommer der på sin negl og så ind i lyset, så kan det godt dannes nogle dampe. Og det er altså ikke særlig godt for dit helbred. Det vil altså sige, at hvis I køber det her, så skal I have en lille udsugning også. Jeg linker den nedenunder, den skal I have. Jeg har bestilt en. Vælger I at gøre det her uden en udsugning, så er det altså et ansvar. Jeg har lavet te. Jeg hader det her. Jeg sammenligner lidt følelsen med at skubbe neglebånd tilbage med sådan, du ved, folk der krasser hen over en tavle, ikke? Dejligt. Vandt jeg? Det her, det er så kedeligt. Nu har jeg gjort det. Hvad skal vi så? Jeg har seriøst klodens grimmeste negle lige nu. Hvad er det der? Det her, det er rent sprit. Jeg har seriøst bare fået det på en fin flaske. Det kan godt være, at jeg skal lave en hånd ad gangen. Når man får sådan en her, altså i make-up-verdenen, der kalder man den en puderbørste. Men her, der er det en ting til at få valgt det her væk med. Nu skal vi have gang i dem her. What? Den er stor. Jeg kommer tilbage, når jeg har fundet ud af det her. Nu har jeg vist fundet dem, som det skal være. Godt nok en tyk lim. Men så skal man lime den fast til ens fingre. Ej gud, det er sgu da svært. Det var sgu da ikke helt nemt, hva'? Jeg tror altså, der er noget galt med min lim. Jeg tror altså ikke, det er meningen, at den neglelim skal være så tyk. Den er sådan virkelig tyk. Oh my god. Nu har vi to på. De er sådan absurd lange. Lad os fortsætte. Oh god. Det begynder at blive sådan svært at samle ting op og sådan noget nu, fordi de er så lange, de her negle. Ej, prøv at overveje, hvis jeg er bare mega god til det. You are the music in me. Hvorfor har jeg en high school musical på hjernen? Ej, den her passer ikke helt. Fuck, dammit. Oh my god. Hej, hej. Gud, jeg har en mega skæv negl. Hvor overvejer jeg nu smags med de her? Jeg gad faktisk godt at vide, at der er nogen af jer, der sidder derude og ser med, som faktisk godt ved, hvordan man gør det her. Og bare sådan sindssygt gode til det, fordi I må da bare sidde og tænke, nej, nej, nej. Jeg behøver ikke engang spisepinden mere, jeg kan bare tage sushien op sådan her. Ej, hvor er det svært at styre. Prøv lige at se, hvor skæv den negle er. Nej, er det den her negle? Jeg har fået sådan en her sej tingetut med, som man skal stikke neglen ind i, og så kan man sådan klippe den til den længde, man godt vil have den i. Kæft, det går nemt. Wow, den røg lang. De er stadig mega lange, så jeg tror lige, jeg klipper noget mere af. Bare fordi, at jeg synes måske også, det kunne være rart at sådan kunne tørre mig i røv. Men man skal have beskyttelsesbriller på, når man gør det her. Jeg kan godt lide meget lange negle, men de skal ikke være klamt lange. Kender I det? Det her er faktisk meget flot. Du ved, hvis man lige skal give nogen noget, det er mere socialt acceptabelt, at ens negle ses af den her længde. Er det ikke det? Okay, lad os bare gå videre. Neglen er sådan lidt højere end det rigtige negle, så man skal sådan feel. Jeg vil også lige sige faktisk, inden jeg bliver anklaget for noget, den er altså ikke reklame den her video. Jeg håber, den her kan gøre det. Jeg forstår, at man ikke må filde ned i sin egen negl, så jeg har fucking nøjeren på. Det her kommer til at tage evigheder jo. Jeg forstår ikke det her. Jeg ved ikke engang, om det er rigtigt, det jeg gør. Ej, hvor er jeg sådan ikke i midten-agtigt. Wow, det må have irriteret jer. De her, de er meget svære at bruge, end jeg troede. Hej, pap. Jeg har fået sådan en her. Og tænk, hvis der en dag kommer en og vil overfalde mig, og lige har den i tassen, så kan jeg bare være sådan... Nej, det er også sindssygt. Jeg tror, jeg kommer tilbage, når jeg har gjort det med dem alle sammen, for ellers kommer vi til at sidde her i evigheder. Much later. Nu skal jeg have formet dem, som jeg godt vil have. Jeg vil gerne have dem i sådan en kisteform. Er det, hvad det hedder?
Det er sgu da meget pænt. Det her, det er den første negl, jeg har fået lavet, som ikke ligner crap. Tillykke til mig. Jeg har aldrig koncentreret mig så meget om noget i mit liv. Det meste nedtur er, når jeg er færdig med det her, at jeg skal jo også lave den anden. Jeg kan komme med fordele og ulemper for at lave det selv, det her. Fordel: du sparer penge. Du behøver ikke at tage tøj på for at få lavet negl. Ulemper: du skal gøre det hele selv. Jeg kommer tilbage, når jeg filer dem her. 1 hour later. Jeg har seriøst sættet her i en time. Det har simpelthen taget så lang tid. De er blevet okay. Nu siger den, at jeg skal lægge den her tingeling på. Hvad det er, har jeg ingen idé om. Jeg skal i hvert fald putte den på, og så vente 30 sekunder. Altså, det er sådan noget, der fordamper igen. Så skal jeg også lægge... Hvad? Hvor er den hen? Man har fået sådan en primer med. Og der skal man vente. Ej. Ej, fuck. Det lugter dårligt. Er det farligt? Det var ikke så godt. Jeg skal i hvert fald lægge den her primer på og vente et minut. Så er den her gelé her, den er sådan ret tyk i det. Jeg koncentrerer mig så meget. Nu skal den i lampen. Det næste, jeg lige kommer til at se, det tror jeg lige kræver lidt baggrundsviden. Geléen skal hærde ind i lampen i 2 minutter, og der er der en timer på lampen, som bare går ud, når det er sådan, at de 2 minutter er gået. Dog af en eller anden årsag, så virkede den ikke på min. Så jeg sad bare med hånden inde i den her i sådan sindssygt lang tid. Og så skal jeg måske lige tilføje, at jeg har snakket med siden, og de har valgt at sende mig både en ny lim og en ny lampe, så alt er godt. Ej, skal vi have med dister? Okay. Ej, det er godt nok lang tid, jeg har siddet her sådan virkelig lang tid nu. Wow, jeg synes virkelig, at jeg har siddet her med den længe nu. Ej, jeg har altså siddet her mere end 2 minutter nu, synes jeg. Wow, den skal virkelig sidde derinde længe. Jamen, jeg har da også åbnet et vindue. A lot of boring math later. Jeg er tilbage. Jeg har lige fået noget frokost. Noget... Fuck, mand. Jeg har lige fået noget aftensmad. Okay, fuck, jeg sejler. Jeg har jo skiftet sweater, blandt andet. Jeg har prøvet at spise og sådan nogle ting, så der er altså kommet nogle bitte, bitte små hår i. Men jeg har formået at tage ret mange af dem ud. Spidserne er hvide, og det synes jeg virkelig er grimt. Jeg tager den her, der hedder Milky White, som jeg fik med. Jeg tænker, at jeg lægger det på, så det ligesom dækker det hele, så man kan starte for ny-agtigt, og så lægge en farve på. Jeg glemte at optage, at jeg lagde den lyserøde. Jeg har lagt den ovenpå den hvide. Den her er pink. Da jeg bestilte den, troede jeg ikke, den ville være så pink. Jeg troede, den ville være lidt mindre pink. Den hedder strawberry pink. Der er sgu ikke ret meget strawberry over den. Der er sådan lidt mere sådan, tag ecstasy til en ravefest-agtig. Det er der ikke nogen af os, der gør. Har du nogensinde taget ecstasy til en ravefest, mor? Har du aldrig været til en ravefest? Det er da mega sjovt at være til rave. Men udover det har jeg aldrig taget ecstasy. Det var da altid noget. Det siger jeg også fremover bare. Det er et princip. Tine, vi er trådte af, at du skider i vores sko. Men det er et princip. Men jeg synes, altså taget betragtning af, at det her det er min allerførste gang, så synes jeg faktisk, at resultatet ser ret lovende ud. Altså, jeg vil sige, at de der negledamer nok kan gøre det bedre. Men altså, jeg synes ikke, at jeg er dårlig. Ja, de gør det heller ikke på sig selv. Du er klar, hvor svært det er at gøre på sig selv. Nej, for du har aldrig prøvet det. Bake that shit for a minute. Jeg glæder mig bare til at være færdig med den her hånd, så jeg kan begynde på den anden. Fordi den anden tænker jeg, så kan jeg se Tinka. Ah, der tænker jeg, at jeg kan se Tinka. Ej, det var sjovt sagt. Inde med de gode jokes. Inde tilbage til magi. Jeg har også set til den aften inden for 2 dage. Jeg skammer mig ikke. Jeg følger dem alle sammen på Instagram. Det er sgu da også, fordi du har misforstået, hvad Instagram er. Det er meningen, man skal følge mere end en. Ved du, hvem du kan følge? Mette Blomsterberg. Nej. Og illustreret videnskab. Hvorfor skal jeg det? Fordi det er spændende! Jeg tager din stilhed som dig, der giver mig ret. A few minutes later. Ej, den er stadig våd. What? Hvorfor vil den ikke hærde? Jeg har haft den derinde i 2 minutter. Og der står, man skal have den derinde i 2 minutter, og så er den hærdet. Vi prøver at fortsætte alligevel. Ej, hvor glæder mig til at være færdig med det her. Det var sjovt i starten. Nu vil jeg bare gerne have den her hånd færdig. Jeg har lavet det her 4 timer. Skal vi vide med, at du bliver færdig med den der bog, før jeg er færdig med min negl. Ser I det her? Kan I se, hvordan den ligesom her for eksempel ikke har fået sat sig ved spidsen? Jeg forstår det ikke. Brain food. Wow, jeg fik et chok. Efter slid. Og slæb. Og mere slid. Og mere slæb. Den her lak, den gad ikke sådan rigtig at hærde fuldstændig at lægge sig over det hele. Det var så underligt. Det her, det er sådan... Det er resultatet.
Der er uden tvivl plads til forbedring her. Jeg tror bare, jeg giver mit flotte look her en 7 ud af 10. Det synes jeg, den har fortjent. Jeg håber, at I kunne lide videoen, og hvis I kunne, så skal give den et like. Ellers håber jeg faktisk bare, at I har en god aften, god dag, god morgen. Hvornår I nu end ser den. Og så håber jeg ellers, at vi ses i min næste video. Hej!